Og vi har lørdag den 24. Og alle gutterne er i gang med vores årlige strygning. Og Peter han har løbet uge med en god portion. Flot. Og kommer alle og mange sig med de helt om med en gang ravn deroppe. Det er godt. Prøv at se hvor forskel og farve det er der. Lys og mørk. Den her er i hvert fald godt slatten, og det kan jeg godt sige. Det kan godt være den lidt. Nej. Tommy, du skal holde den midt i, du skal sådan. Nå, skal lave den her. Ja, i stå. Kom så der. Det ligger et ynk. Nej, det er fandme et mokkersrund, man. Husk et for mandefest til bedøvelse af gang. 2 er i gang her, så det. Henrik, de kommer sig bare, eller? Kommer de så bare? Ja, nej, du skal have han en. Jeg tror, de kommer og viser, at... Jeg ved, du fandme hjælper, du kommer sådan ud stadig. Og en kan. Ja. Og 44. Ja. Se hvor rolig den er fin nu, det er, hva'? Ja, det er flot. Ja, den er det. Jamen, det er... Han er stor med. Nej. Jo, det var planen, Paul. Ja, så det kan jo være, der er lys, kan se. Så skal lige vinde, så han kommer hen der igen. Han nok komme. Kommer der. Den har været i gang, dog. Det kan jo være den ene hen, det er bunker, og den anden i der. Og en hand. Ja. Det er flot stor ravn. Ja. Nej, det er krog, hva'? Det er jo udkårende. Det har jeg også. Hvor skal jeg? Sådan der. Hvorfor skal du officielt med, Henrik? Hvorfor må vi tage 8 papir? Fordi vi har en tilladelse fra vores stykke papir, hvor står, at vi maks må tage 8 liter fra fisk. Over den måde. Nej, er det ikke? Hav. Der giver vi ikke have bøvl over det. Henrik, er det ikke 9 liter, vi må tage? Nej, det var den gamle. Den gamle? Ja, okay. Fordi vi skal ikke sætte mange uger hernede med. Nej, okay. Den gamle var jo 9, og den nye vi har fået den her uge. Ja. Er det de besked, der kom ind til Henning, eller hvad? Hvad siger du? Er det de besked, der lander ved Henning? Nej, det er jo altså, vi må tage 8 liter, men vi så måske ikke bruge ifølge, vi får det, som vi har ifølge udsætningsplanen. Ja. Det er det, vi får penge for. Det er udsætningsplanen til Henning, eller? Ja. Det er det, vi fik penge for. Er det gang noget nyt deroppe? Ja, så vi fik penge efter udsætningsplanen. Ja, det rekorder. Hvad? Men de ved jo også, at det gælder til lækkerier, så det er derfor, vi får det ekstra. Hvor længe gør den det? Ja, indtil du slipper håndtag, det er jo været trykket igen. Nå. Ja. Afbryder du. Nej, det ser undskyld. Det er 6 år. Går du? Ja, men du må gerne komme med, Kai. Du er jo jordmor nummer 2. Assistent. Han vil svære fødsel i det. Er det ikke godt med at lyse det ned i yndemanden, hva'? Så bare kan det, så må det godt blande. Ja, men du synes fandme med, jo havs, så det kommer lys over. Sådan. Tak for det. Ravnen er blevet befrugtet. Og klækkerne er klar til at blive taget imod. Så fisk. Det er fint. Ja.
Ja, jeg havde ingen tilsætninger af gybanke. Skulle ikke gerne da. Hej, hvad? Nej. Ja, det var en prøve. Nej, nemlig. Nej, ja. Nu er det der livskraften at se, altså, at vi gør det her, det synes jeg også. Og senere hen, når man til det fisk ude i Aspel, og med det. Simpelthen. Det er jo lige jævnt, Frank. Ja, det var jævnt, men det er godt. Vi lægger overhovedet det. Kommer de så igen? Ja, ja. Ja, det kommer hurtigt. Kom. Nej, de er fint lavet heroppe. Så, det er også. I stedet lige at fylde i svømmen, eller? Nej, det ligger et par stykker lige over ryggen. Ja. Det er 10 fisk, eller hvad? Det var nok det. Er der noget smurt over? Er der noget, der er smurt over? Nej, ikke det vi har set endnu da. Men den ene, der ligger der, det var den, der hæmmer i svamp. Ja. Det giver en det op. Kan man give dem kun de andre, sådan? Ja. Og hun selv. Ja. Det var den, den tog farvet. Skal lige høre. I strøm. Der kommer der lige over, der ser. Det var godt til, Henrik. Jeg har den ene ind i. Bare ud i nu. Det er lidt lys over snuden, ja. Hvad? Han kan gå lidt op. Ja, den store hund, han fik ikke rigtig noget af. Og se det som det er. Så. Så er en enkelt tilbage. Er det ikke fisk? Jeg kan gå i store, vel det her. Er det en fisk, jeg tror? Sidste.
Sidste fisk, Henrik. Ja. Henrik, du kan ikke gå ind over for den der jo, hva'? Nej, det kan jeg ikke. Det ligger 2 meter, 3 meter i henne. Ja, det kommer. De skal nok komme. De skal nok komme. De skal nok komme så. Ja.